Velkommen til webinaret Demokratiske Pengeinstitutter, en stabil og krisesikker forretning. Skulle man stille spørgsmålstegn der? Måske ikke. Det kommer vi lidt tilbage til. Og jeg hedder Andreas Peter Jørgensen. Jeg er vicedirektør og analysechef her i Tænketanken Demokratisk Erhverv. Ved siden af mig, der sidder Troels Mandø Glæsner, som er seniorkonsulent og økonom her i Tænketanken. Og så har vi, er meget heldige og glade for at kunne byde velkommen til Lars Krull, som er seniorrådgiver på Aalborg Universitet Business School og har arbejdet længe ekspert i banksektoren og bankdrift. Så vi er meget spændt på at få hans kritikker og indsigt i nogle af de her resultater. Og dagsordenen i dag, den er egentlig, at først så motiverer jeg lidt kort og siger, hvorfor er det, at vi overhovedet tager fat i det her emne? Hvorfor er det, vi synes, det er interessant og spændende, og er det overhovedet? Og hvad er begrænsningerne ved de her resultater? Fordi der er selvfølgelig, det kan jeg selvfølgelig ikke sige alting om alting. Og når jeg har gjort det, så åbner Troels med at gå lidt mere dybt ned i resultaterne og undersøger, hvad er det faktisk for nogle findings, vi har fra rapporten, og hvorfor er det, at vi alligevel synes, at det her det er ret markante og overraskende resultater. Det kan være, Lars Krull er uenig i det, men det er i hvert fald meget spændende for os og overraskende i virkeligheden, hvad resultaterne viste. Så det håber vi også, at I finder interesse i. Og til sidst, når Lars Krull har givet lidt en kritisk gennemgang, så åbner vi for spørgsmål til deltagerne, til os og til Lars Krull, fordi vores tanke er jo, at det her det er jo kun et lille step og spadestik ned i, hvordan forskellige pengeinstitutter fungerer forskelligt. Okay, nå, men ellers så tænker jeg, at vi går i gang. Og for os at se her, så er der 3 årsager til, at det her det er et meget spændende område. Og den første, det er et samfundsmæssigt spørgsmål. Det næste, det er, at vi ligesom ligger os i forlængelse af en forskningsmæssig tradition på det her område, og nogle nye, altså stadig flere nye resultater, der undersøger stabiliteten og forskellen i, efter ejerformer i finanssektoren. Og det sidste, det er så en lidt mere, nichepræget spørgsmål, som handler om de demokratiske pengeinstitutter, historisk, altså i virkeligheden over de sidste 20 år, men også over de sidste 50 år, og en udvikling, som er ret markant, og som vi vender tilbage til. Så der er de der 3, altså den, mere samfundsmæssige, den der er knyttet til de konkrete spørgsmål omkring, hvordan er forskningen på området, hvad er det, man faktisk har kigget ned i forhold til institutter og pengeinstitutter, og så selvfølgelig sidst, hvad er det med demokratiske virksomheder. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at pengeinstitutter og finansielle institutioner virkelig de seneste år har fået en særlig opmærksomhed. Og det startede måske særligt i finanskrisen omkring 2008, hvor vi jo igennem de her subprime crises eller udlån så en katastrofal situation, der udviklede sig og fik konsekvenser for alle verdens økonomier rundt omkring i verden. Og det er selvfølgelig en af tingene, der gjorde, at man kiggede mere og mere på, hvad vil det faktisk sige at have en stabil og krisesikker finanssektor, hvordan bidrager forskellige ejerformer til forskellige ting på de her områder, og det skabte en enorm debat på det her tidspunkt. Senere har vi haft de forskellige sager, blandt andet hvidvasksagerne om Danske Banks estiske filial, men også en række andre spørgsmål omkring, hvordan kan vi have sikre overførsler af penge, hvordan kan vi sørge for, at penge ikke finansierer terrorisme eller anden ulovlig aktivitet. Og så til sidst så har man jo også set ESG og spørgsmålene om, hvordan sørger man faktisk for at have ansvarlig virksomhedsdrift helt generelt. Hvad er det for nogle krav, hvad er det for et ansvar, som finansielle institutioner har i forhold til andre institutioner? Der tænker man særligt på investeringerne selvfølgelig. Hvor har virksomhederne investeringer henne? Men også i forhold til, at har finansielle institutioner en større ansvar i forhold til udlån, lokalt ansvar, samfundsansvar. Og de her spørgsmål, de har gjort, at finanssektoren har fået en ekstrem, vigtig rolle over de seneste år, ikke mindst i debatten, og måske også en rolle på nogle måder, som finanssektoren ikke altid har ønsket, og måske også, og nogen vil nok argumentere for, en lidt overdreven rolle i forhold til, hvad finanssektoren faktisk kan. Vi har selvfølgelig kun specifikt kigget på pengeinstitutterne, og det her spørgsmål om, hvordan forskellige ejerformer kan bidrage forskelligt og have forskellige styrker og svagheder, eller i hvert fald har forskellige karakteristika og en egen art. Og det der med at forstå
for os at se og forstå pengeinstitutternes egen art og få lavet mere forskning i det, det kan måske gøre, at vi får et endnu bedre, endnu mere kriseresistent og resilient system. Så derfor så tror jeg også, at vores tilgang er ikke så meget, jamen er der nogen, der er institutter, og det er heller ikke så meget den debat, der er nu her, der er meget bedre end andre. Vores bud det er, jamen vi bliver simpelthen nødt til at forstå, at pengeinstitutter, qua deres ejerskab, måske har nogle forskellige tendenser til at performe på forskellige parametre. Og det kommer vi tilbage til. Det næste det er den forskningsmæssige tråd. Og der ser vi, at der faktisk over de seneste årtier er lavet mere og mere forskning på området for finansiel virksomhed og ejerskab. Og her er vi særligt inspireret af Grünewald, en professor ved Tilburg University School of Economics, det ligger i Holland, og han har arbejdet over de seneste årtier på at se på, jamen, hvordan er det faktisk ejerskab ser ud til at influere på det europæiske plan, stabiliteten og kriseresilienten af virksomhederne. Og for den så skyld også forrentningen af virksomheden. Og noget af det, hans studier peger på, det er, at der er i hvert fald indikationer på, at ejerskabet betyder noget i den her kontekst. Også på et europæisk plan med større finansielle institutioner. Og at større finansielle institutioner, som har et demokratisk, at et medlem i en stemme, altså kundeejerskab, de ser ud til at være mere, have nogle mere begrænsede udlån i opgangstider og have et mindre fald i udlån i nedgangstider og dermed nivellere det finansielle impact af finansielle kriser. Men det ser også ud til, at noget af det studier peger på, at egenkapitalforrentningen faktisk ikke er ramt så hårdt. Det vil sige, der er ikke så stor forskel i forhold til, at gearingen måske er lavere hos de demokratiske pengeinstitutioner versus investorejede institutioner, men noget tyder på i hans studier, at selve egenkapitalforrentningen faktisk ikke er så forskelligt endda. De er meget tæt på at være det samme. Og der har vi lidt en afviger i forhold til vores studier her. Nå, men i hvert fald, der har været et større fokus, en række studier på det område, men også studier fra Storbritannien, der så kigger på demokratiske virksomheder helt generelt, og eller antyder i hvert fald, at de ser ud til at være mere kriseresistente i forhold til at have højere overlevelsesrate. Det gælder kun både for eksisterende institutioner, men det gælder faktisk også for iværksættervirksomheder. Og til sidst så har man også fundet, og det er måske lidt mere perifært, men det er Thomas Poulsen fra Copenhagen School of Entrepreneurship's Center for Corporate Governance, som har undersøgt trivslen i demokratiske finansinstitutter versus trivslen i ikke-demokratiske finansinstitutioner. Og det handler bare om den trend, der kigger ligesom på, jamen ser det ud til, at der er nogle egenarter og nogle forskelle imellem, om end måske små, så nogle forskelle på, hvordan de forskellige institutioner, de ligesom opfattes også af de ansatte internt i virksomhederne, og der ser ud til, at der faktisk er en ret stor forskel, at den praksis, der faktisk udføres internt i de demokratiske finansinstitutioner, den faktisk er anderledes end hos investorejede finansinstitutioner. Godt. Og jeg tror også bare for at sige herfra, altså man kan jo tolke de her tal på mange forskellige måder, og vi taler ind i en ekstremt meget mere også kompleks finansiel virkelighed, hvor vi har fået en række nye reguleringer, både på europæisk plan og også i Danmark, hvor at finanssektoren jo ikke er det samme i dag, som den var for bare 10 år siden og for 20 år siden. Og det betyder også, at det at tolke sådan nogle tal, som vi kommer med nu her, det er ikke bare en til en. Og det erkender vi blankt, og vi tænker, jamen grundlaget for det her, det er faktisk, at vi kan bevæge os ud og skabe en bedre samtale om, hvad er det faktisk, de forskellige ejerformer, de kan, og hvordan er det måske en blanding af dem, det kan skabe et særligt stærkt finansielt samfund. Den mere fokuserede og erhvervsdemokratiske årsager, som er sindssygt spændende, og for mange af jer måske også er noget, som kan finde interesse, det er jo, at de demokratiske pengeinstitutter, altså sparekasserne, de foreningsejede, andelsejede pengeinstitutter, de har helt tilbage til 1800-tallet, hvor de var næsten dominerende på udlån i det meste af landet, der var sparekasserne i stand til at realisere den værdi, som landmændene havde i jordene, ved at man gik sammen og skabte sikkerhed for hinanden, og der kunne man faktisk finansiere en helt ny, produktivitetsrevolution i landbruget, blandt andet med opkomsten af andelsmejerier og en række andre teknologiske nyvindinger og investeringer i landbruget. Og dengang der havde man en næsten dominerende markedsandel i forhold til udlån og på en række andre faktorer. Den dominerende position, den er helt klart forsvundet over de sidste 30-40 år. Siden 70'erne, det som nogen vil kalde finansialiseringen, men også
hvad skal man sige, en powervækst i mange af de vestlige lande og udvikling af nye finansielle produkter, som har skabt en uhørt produktivitet i den finansielle sektor. Det har dog gjort, det er meget der tyder på, har gjort, at de demokratiske pengeinstitutter gik fra at have, dobbeltcifrede, markedsandele til at falde til år 2000 til ned på omkring 6-7%. 6-7% af de samlede udlån. Og det er 6-7%. Der var også en fortælling om, og det er helt klart korrekt, der har været en konsolidering, og samtidig så er de demokratiske pengeinstitutter i dag lidt mindre og gennemsnitligt, og der er flere af dem, end der er af investorejede virksomheder. Men det vi så har set de sidste 20 år, og det vi kom frem med i foråret, det er, at de demokratiske pengeinstitutter over en kamp ser ud til både blandt store og små og tage markedsandele igen. Og det er særligt set siden finanskrisen. Og det i sig selv er et meget spændende resultat, som vi synes pegede på og uddybning og mere, research i forhold til, hvad er det faktisk, der er på spil her. Godt. De resultater, vi nu kommer til at præsentere, det er ikke fordi det er rocket science på nogen måde, det er heller ikke det, vi vil påstå. Det her det er taget fra simple tal fra Finanstilsynet, men som for første gang, så vidt vi kan se i Danmarks historie, så prøver vi at sætte dem op, systematisere dem, gøre dem let tilgængelige også for forskere fremadrettet, for at vi ligesom kan se, hvad har udviklingen faktisk været på markante nøgletal i den finansielle sektor over de sidste 20 år. Og i det, der har vi jo så det er jo ret enormt, datagrundlag, som vi har arbejdet med, men det er klart, der er en række andre faktorer, og man kunne også tænke sig at vægte på alle mulige måder de her tal, og det håber vi meget, at forskningsmiljøet og andet analysemiljø vil gå ind i og arbejde med. Men der viser sig alligevel at være nogle ret markante og delvist overraskende resultater på det her område, når vi kigger i den forskningstradition, der ellers er. Men det er selvfølgelig kun det første spadestik, og vi skal selvfølgelig gå meget dybere i det her på sigt. Efter, som jeg har sagt til nogle af jer, så efter arrangementet, så får I alle sammen tilsendt rapporten om de demokratiske pengeinstitutter, og vi regner med at lancere den officielt, det vil sige, at vi går i pressen med den her senere på ugen, og vi har et par aftale med et par medier, så vi også kan få taget en god samtale om, hvad er det faktisk, de her resultater betyder. Hvad betyder det for lovgivningsprocessen? Hvad betyder det for reguleringen også af demokratiske pengeinstitutter? Er der måske en mere fornuftig regulering, der er behov for? Hvis pengeinstitutter ikke er ens, kan man så regulere dem ens? Men også for den sags skyld, hvordan skal vi forstå under de nye reguleringer, der allerede er bidraget fra forskellige pengeinstitutioner til samfundsgodet? Godt, til sidst vil jeg bare godt sige en stor tak til de partnere, som har gjort rapporten mulig. Og det er blandt andre Foreningen Kredit, Lån og Sparefond, det er Merkur Andelskasse, det er Faster Oikos Andelskasse, og så er det Fælleskassen. Så tusind tak til jer for at gøre arbejdet muligt, og vi arbejder stadig på det her område for at blive klogere og finde ud af, hvad er det faktisk, der er behov for, og hvordan skaber vi sammen med en stærk finansiel sektor, som er ansvarlig og samfundsrelevant. Og nu vil jeg egentlig bare give ordet videre til Troels. Troels, vil du fortælle os lidt om resultaterne fra rapporten? Det vil jeg i hvert fald. Jamen, jeg hedder som sagt Troels Manø Glesner, og jeg er økonom og seniorkonsulent her i Tænketanken Demokratisk Erhverv. Og det er mig, der har udarbejdet undersøgelsen, en stor del af den i hvert fald, og derfor så tænkte vi, at det også skulle være mig, der skulle præsentere noget af det, og det vil jeg så gøre for jer nu. Og sådan helt kort fortalt, så viser rapporten 3 forskellige ting. Den viser, at demokratiske pengeinstitutter tilsyneladende har afbødet finanskrisens chok. Det skal forstås på den måde, at da investorejede pengeinstitutters udlånsaktivitet begyndte at falde efter finanskrisen begyndte, så var de demokratiske pengeinstitutters udlånsaktivitet anderledes stabil i årene efter. Så ser vi også, at demokratiske pengeinstitutter har skabt stabilitet i finanssektoren, og det skal forstås på den måde, at en række af deres nøgletal viser, at de har været bedre positioneret til at imødegå finanskrisen. Det kan man blandt andet se på deres indlånsunderskud og deres årlige nedskrivninger og deres gearinger, som jeg også vil vise jer lige om lidt.
Og så kan man selvfølgelig også se, som Andreas også nævnte, at demokratiske pengeinstitutter de har taget markedsandele siden finanskrisen. Og det har de gjort også, når man ser på de forskellige størrelsesgrupperinger, som Finanstilsynet arbejder med. Så det er altså ikke bare et resultat, der er drevet af de større banker blandt de demokratiske pengeinstitutter. Ja, men først så vil jeg lige fortælle en lille smule om metoden bag undersøgelsen. Vi har brugt Finanstilsynets data, som er regnskabsdata og KPI-data, der er udarbejdet på tal, som pengeinstitutterne indberetter til Finanstilsynet. Og derfor så er det også kun de pengeinstitutter, som er under Finanstilsynets tilsyn, som indgår i analysen. Og det vil sige, at der er ikke færøske pengeinstitutter, og der er ikke udenlandske filialer. Det vil desværre også sige, at Nordea udgår af data fra 2017 og frem. Så det skal man lige holde sig for øje, når man ser de her ting. Det, som vi så har gjort her i Tænketanken, det er, at vi har kigget på alle pengeinstitutterne fra 2000 og frem til 2021 og kategoriseret dem som demokratiske eller ikke-demokratiske. Og måden, vi har gjort det på, det er, at vi bruger princippet et medlem, en stemme, hvis man er ejet eller kontrolleret efter princippet et medlem, en stemme, så ser vi pengeinstituttet som værende demokratisk. Og dem, der så falder ind under det, det er andelskasser, og det er sparekasser, både garantsparekasser og indskydersparekasser. Og så er det foreningsejede pengeinstitutter. Og så er det pengeinstitutter, som er ejet demokratisk. Og det vil typisk sige, at de er ejet af andre demokratiske pengeinstitutter. Der er nogle enkelte imellem. Og de skifter kategori, om det er demokratiske eller ej, alt efter deres ejerstruktur i det pågældende år. Så der er lidt variation der. Ja, og de fleste ting, der fremgår af rapporten, det er uvægtede tal. Det tror jeg faktisk er dem alle sammen, der er uvægtede tal, og det er også det, jeg præsenterer her i dag. Så det skal man også holde sig for øje, at når vi ser på de her tal, så tæller de store banker lige så meget som de små, for det er gennemsnitsstørrelser, medmindre vi kigger decideret på beholdninger. Ja, og en lille status fra 2021, sådan en lille overblik, viser så, at ud af de 55 banker, der var under Finanstilsynets tilsyn, der var 30 af dem demokratiske, og de stod for godt 400 milliarder kroner i arbejdende kapital. Der var 25 banker, der var investorejet, og de stod for lige knap 2500 milliarder kroner i arbejdende kapital. Så man kan jo lave et hurtigt gennemsnit her og sige, at de investorejede, de er jo lidt større end de demokratiske, og det er klart, at det er de. Der er nogle meget store banker blandt de investorejede. Og derfor så har vi også, når vi har kigget på de her forskellige størrelser, så har vi også kigget på altså de forskellige nøgletal, så har vi også kigget på dem på tværs af størrelsesgrupperingerne, sådan at vi ikke bare ser resultater, som er drevet af store banker. Ja. Men altså, vi har set, at vi ser et mønster, som tyder på, at demokratiske pengeinstitutter, de har afbødet finanskrisens chok. Og det viser den her graf sådan nogenlunde. Frem mod 2008, der steg investorejede pengeinstitutters udlånsaktivitet meget kraftigt, fra omkring 700 milliarder kroner, er det selvfølgelig, op til lige over 2.000 milliarder kroner. En stor stigning. Vi så i og for sig også en stor stigning for de demokratiske pengeinstitutter, bare fra et lavere udgangspunkt. Det væsentlige er så, at efter krisen indtræder i 2008, så falder de investorejede pengeinstitutters udlånsaktivitet temmelig kraftigt, mens de demokratiskes er mere stabil. Fra 2008 og til 2016, der reducerede de demokratiske pengeinstitutter deres udlånsaktivitet med 3%, mens de investorejede pengeinstitutter, de reducerede deres udlånsaktivitet med 29% i samme periode. Og hvis man så kigger på 2008 relativt til 2021, så var de demokratiske pengeinstitutters udlånsaktivitet steget med 44%, hvor de investorejede pengeinstitutters aktivitet stadig var 17% lavere, end de var i 2008. Ja.
Og en af de forskelle, som man også ser imellem investorejede og demokratiske banker, det er i de forskellige positioner, de indtager. Her har vi en graf, som viser indlånsunderskuddet, altså forskellen på indlån og udlån. Og det ses jo rimelig tydeligt, at de investorejede, som er repræsenteret ved de røde søjler, har et temmelig stort indlånsunderskud oparbejdet frem mod krisen i 2008. Det passer jo godt med, at de havde en stor udlånsaktivitet, som vi så på slidet tidligere her. Men det viste sig jo selvfølgelig at være en usikker position, fordi indlånsunderskuddet skulle jo finansieres, og det gjorde man gennem markedsfinansiering. Og da krisen den indtrådte i 2008, så begyndte markedsfinansiering at være meget, meget svær at opnå. Og derfor så måtte man altså også reducere det her indlånsunderskud. Det gjorde man jo så ved at reducere udlånsaktiviteten i det hele taget, som vi så i slidet før. Så det viste sig at være en svær position for de investorejede pengeinstitutter at have oparbejdet det her store indlånsunderskud. Og i øvrigt også for de demokratiske pengeinstitutter. Det her det er jo en aggregeret størrelse, så der var selvfølgelig også demokratiske pengeinstitutter, der havde indlånsunderskud, og de stod jo i samme position. Men sådan aggregeret set, så var det i meget højere grad tilfældet for de investorejede pengeinstitutter. Det man også ser, når man sammenligner de investorejede og de demokratiske, det er, at der er en stor forskel på gearingen, forstået ved udlån relativt til egenkapital. Allerede i år 2000 var der sådan set en pæn forskel imellem de investorejede og de demokratiske pengeinstitutter. Og man kan se, at den forskel den bliver så større og større fra 2004 frem mod finanskrisens start i 2008. I perioden efter, der ligger, man skal så også sige, de demokratiske pengeinstitutter, de ser også en stigning i gearingen frem mod 2008. Og gearingen er så herefter nogenlunde flad i gennemsnit frem til 2014-15 stykker. Og fra 2008 til 2014, der reducerer de investorejede deres gearing, og så konvergerer deres gearing til at ligge på cirka samme niveau som for de demokratiske pengeinstitutter i 2015. Og det har sandsynligvis noget at gøre med, at der var nogle regelsæt fra Basel III, som blev færdigimplementeret i 2015, hvor der blandt andet var regler om maksimal gearing. Så det er nok det, der afspejles ved, at de ligger på samme niveau fra 2015 og frem af. Og den her graf, den hænger også godt sammen med de to tidligere grafer. Altså, de investorejede pengeinstitutter har simpelthen haft en større udlånsaktivitet. De har påtaget sig mere risiko, og det har været en hård position at være i 2008, da finanskrisen den indtrådte. I gennemsnit så viser det her måske også, at demokratiske pengeinstitutter i lavere grad løber risici og er mere konservative, og derfor har været bedre positioneret til at gå ind i krisen. Og det ser man jo så også, når man kan se deres afkast. Egenkapitalforrentningen i demokratiske og investorejede pengeinstitutter er temmelig forskellig. Frem til krisen, der ligger demokratiske pengeinstitutter med en egenkapitalforrentning på ca. 5%, mens de investorejede pengeinstitutter de svinger et sted mellem 7 og 15-16%. Det er jo noget af en forskel. Og så falder egenkapitalforrentningen selvfølgelig og er lav i perioden efter finanskrisen. Og det var så også i den periode, vi så, at de investorejede de måtte reducere deres udlånsaktivitet og deres gearing. Og det er klart, at i en periode, hvor man gør det, jamen så er det også sandsynligt, at man har en lavere egenkapitalforrentning. Og igen så viser det her jo, den her graf er nok også et godt udtryk for, at de demokratiske pengeinstitutter har påtaget sig mindre risiko, og også har set det som i lavere grad deres opgave at påtage sig risiko for at levere høje afkast. Ja. Hvis man ser på de store eksponeringer, så kan man også se, at det er nogenlunde, de ligner egentlig nogenlunde hinanden, de store eksponeringer her relativt til kernekapital. Det er de 20 største
eksponeringer banken har relativt til sin kernekapital, og det er selvfølgelig et udtryk for, hvor sårbar et pengeinstitut er over for, at en eller flere større kunder skulle fejle. Og her kan man se, der ligger demokratiske og investorejede egentlig og følger hinanden nogenlunde. De demokratiske pengeinstitutter har faktisk en større eksponering relativt til kernekapitalen i 2000, men bliver så overhalet indenom af de investorejede op imod finanskrisen, og så falder den for begge grupper derefter. Ja, og så kan man relativt tydeligt se det, når man ser på de årlige nedskrivninger for demokratiske og investorejede pengeinstitutter, som vi ser her. De årlige nedskrivninger er selvfølgelig et udtryk for, hvor store dele af udlånsaktiviteten, der ender med at gå skidt, og hvor pengene ikke kommer hjem, og man derfor må nedskrive værdien af de udlån, man har. Og det er jo ret tydeligt, at det har der har i lav grad været behov for at nedskrive værdierne i de gode tider frem til finanskrisen. Og efter finanskrisen så satte ind, jamen så blev det sværere at honorere sine forpligtelser for alle, hele samfundet rundt. Og derfor så stiger nedskrivningerne rigtig kraftigt fra 2008 og frem. Og det man så kan se her jo, det er, at der er en temmelig stor forskel. Vi skal selvfølgelig igen huske på, at det her det er uvægtede grafer. Det er uvægtede tal, så de store tæller lige så meget som de små. Men de investorejede pengeinstitutters årlige nedskrivninger, de ligger væsentligt højere, næsten på 3% i 2009, hvor de demokratiske pengeinstitutter, de kun ligger på 1,5 i samme år. Og den forskel, den bliver mindre i de efterfølgende år, men den er der sådan set stadig igennem hele den periode, vi kigger på her, på nær lige i 2017, hvor de er på niveau med hinanden. Og igen så er den her graf jo også et udtryk for, at de demokratiske pengeinstitutter, de har påtaget sig mindre risikofyldt udlånsaktivitet, og derfor så er der færre af udlånene, som går galt for dem, så at sige. Ja. Så finder vi også, at de demokratiske pengeinstitutter, de tager markedsandele. Det gælder både, når man ser på udlån og når man ser på den arbejdende kapital. Udlån har vi øverst her, og arbejdende kapital har vi nederst. Den gule linje i begge grafer repræsenterer markedsandelen. Og her kan man se, at markedsandelen den ligger nogenlunde stille eller er en lille smule faldende frem til 2008, og så stiger den derfra, og det gælder for begge mål. Her skal man lige have sig for øje, at Nordea udgår af datasættet i 2017, det vil sige, der er et hop fra 16 til 17, og det er altså på grund af Nordeas, at Nordea ikke indgår i data fra 17 og frem. Men udviklingen efter 17 og udviklingen før 17 er ikke grundet Nordea, så man kan godt sige, at de demokratiske pengeinstitutter, de vinder markedsandel. Det kan man roligt sige. Skal jeg lige holde bare lige en pause her? Er der sket et problem i web? Jeg kan se på min, der er kun 8 i mødet nu her. Det er som om det er lukket ned automatisk. Nej. Lige pause. Jeg tror, det er... Hvad er der sket her? Jeg tror, det er deres gratis indstillinger, der siger 60 minutter. Men det er som om, at folk, de kan logge ind igen. Der er kommet 15 mere nye ind. Folk er på vej med ind i mødelokalet igen. Ja. De har lige haft en fejl i indstillingerne, tror jeg. Jeg tror, den er sat på at lukke ned efter en time. Ja, folk er så småt på vej ind. I har lyden på, ikke? Jeg kan se, der er 20 ind igen. Så folk skal bare lige refreshe. Så det ud til. Yes. Og vi er på 20 ud af 26. Ja, vi er på 20 ud af 26 nu her. Okay, så giver vi lige et minut, så folk kan... Vi går lige 2 slides tilbage. Ja, det kan godt være, vi skal... Måske. Og, ja, det beklager vi meget, selvfølgelig. Yes, vi er oppe på skal vi, Men vi havde lige, til dem, der lige er kommet ind igen, så havde vi lige et glitch. Vi fandt ud, men det kan I har allerede alle sammen fundet ud af, hvordan man lige refresher igen og kommer ind igen. Mødet blev bare lukket ned. Det var fordi, at Microsoft synes, at vores viden var for sprængfarlig, så den synes simpelthen, at det var for meget. Er det gode?
Men jeg kan se, at folk de er gode til at komme ind igen. Nu er vi på 22, så vi mangler kun 4 fra før. Det er selvfølgelig ærgerligt, men så må de jo se den senere. Så nu trykker jeg, at vi går igen. Ja, vi giver den lige et minut mere, for vi skal lige have slidesene op på. Lige nu kører vi på dit kamera, kan jeg se. Alright, skide godt. Hvad siger du, Henrik? Sliden er på her. Sliden er på. Jeg skal bare skrue mit kamera fra og lyd. Godt, det gør jeg. Glimrende. Alright. Kan folk se slideshowet? Ja, fremragende. Nu ved jeg jo desværre ikke, hvornår at folk begyndte at falde ud. Det er fint. Det var lige nogenlunde herfra. Så vi kan godt bare starte den her. Alright. Jamen det er heldigvis også en af de sjovere grafer, så det er den, jeg får lov at fortælle igen. En af dem, hvor der er en forskel, det er jo altid dejligt. Her har vi de årlige nedskrivninger for investorejede og demokratiske pengeinstitutter over perioden 2000 til 2021. De årlige nedskrivninger er selvfølgelig et udtryk for, hvor meget misvedligeholdt gæld der er, som må nedskrives i værdi. Og her ses det jo relativt tydeligt, at i de gode år op til krisens start, der var der ikke særlig meget misvedligeholdt gæld, og der var ikke behov for at nedskrive værdien af den. Og så da finanskrisen den satte ind i 2008, så steg de årlige nedskrivninger selvfølgelig. Det gjorde den både for de demokratiske og de investorejede pengeinstitutter. Og det man så kan se, det er, at forskellen på de to er temmelig stor. I 2009, der har de investorejede årlige nedskrivninger på i gennemsnit 3%, mens de demokratiske pengeinstitutter de ligger på i gennemsnit 1,5%, så kun halvt så højt. Og forskellen imellem de to grupper, den bliver mindre hen over perioden, men den er der sådan set igennem det meste af perioden 2017, at de ligger på niveau med hinanden. Og den her graf, den passer jo godt sammen med de andre, da den jo er et udtryk for, det vi ser her sandsynligvis er et udtryk for, at de demokratiske pengeinstitutter, jamen, de har haft en udlånsaktivitet, som i mindre grad har været risikobetonet og i mindre grad har været risikabel, og derfor så har der ikke været samme behov for at lave nedskrivninger på værdien af deres udlån. Super godt. Lige før vi går videre, bare sige til dem, der lige kom ind her til slut, at vi havde lige et lille kort klip på stationen her, men vi kører videre uden problemer, så vi gik lige tilbage, så I er ikke gået glip af noget. Vi prøvede lige at tage noget af de slides, vi havde før forfra. Så yes. Du tager bare videre, Troels. Super. Har vi Lars Krull med? Det vil være fremragende, tænker jeg. Yes. Ja, super. Godt. Derudover så finder vi jo selvfølgelig, at demokratiske pengeinstitutter, de vinder markedsandele, som Andreas han også nævnte tidligere. Det ses både, når man kigger på udlån, og når man kigger på den arbejdende kapital, så vinder de markedsandele siden 2008, fra 2008 og så frem. Ja, og den gule linje her, som repræsenterer markedsandelen på begge figurer, den er nogenlunde flad eller faldende frem til 2008, og så derefter stigende. Og så er det sig for øje, det er bare en teknikalitet, men det skal man jo holde sig for øje, at i 2017 der udgår Nordea af datasættet, og derfor så er der også et hop i de demokratiske virksomheders markedsandel. Det skal man huske at have med selvfølgelig, men den udvikling, som man ser i perioden før 2017, og den udvikling, man ser i perioden efter 2017, den skyldes ikke, at Nordea går ind og ud af data. Så der er belæg for at sige, at de demokratiske pengeinstitutter, de har andele. Ja. Og det man kan se, det er, at de demokratiske pengeinstitutter særligt er vokset blandt de helt store banker i gruppe 1. Hvis man kigger op i i figur 9, den øverste, så har vi den arbejdende kapital for alle de demokratiske banker sammenlagt her, fordelt på grupper. Og det er selvfølgelig gruppe 1, som er vokset meget, og der er kun én bank, det er Nykredit. Så det kan jeg jo godt afsløre. Pengeinstitutterne i gruppe 2 er også vokset rigtig meget, og der er en håndfuld banker der. Så det er
de helt store og de næststørste pengeinstitutter, som er vokset meget. Men markedsandelene er sådan set steget for pengeinstitutterne, både i gruppe 1, 2 og 3, det kan man se i figur 10 nedenunder, at fra 2000 og frem, der er markedsandelene steget. Det er kun i gruppe 4, at de er faldet hen over hele perioden, men den er så til gengæld også markedsandelen i gruppe 4 for demokratiske pengeinstitutter er til gengæld meget høj i år 2000, nærmest op på 100%. Nu er vi ved at være færdige for i dag, så vil jeg bare lige slutte mødet af.